Klokken 18.24 om aftenen den 4. april 1962 hylede sirenerne i Aarhus. 6 minutter efter sprang en atombombe over Rådhuset. Mens paddehatteskyen rejste sig ildevarslen over byen, ilede det lokale civilforsvar de nødstedte indbyggere til undsætning. Blot 5 minutter efter eksplosionen var de første styrker klar. Mens byen stod i brand, ledte det tapre mandskab efter sårede og døde i ruinerne. Det var heldigvis kun en øvelse. En af de mange, som civilforsvaret lavede, for at forberede sig på, hvis krigen kom. Meld dem derfor til civilforsvaret nu. Rosanne Farbøl, du forsker i den kolde krig og har blandt andet kigget på, hvad civilforsvaret gjorde i den sammenhæng. Hvad var det for et angreb, man forberedte sig på i civilforsvaret? Den ultimative trussel, det var jo selvfølgelig et angreb med atombomben. Og det var måske ikke det, der blev anset for allermest sandsynligt, men man kunne omvendt ikke udelukke det, og derfor var man nødt til at forberede sig på det. Og der har jeg blandt andet i Stadsarkivet i Aarhus fundet et øvelsescenarie fra 1962, hvor at man netop går ud fra, at Aarhus bliver bombet med atomvåben. Og der er scenariet så, at der bliver sprængt en 10 kilotons atombombe over Rådhuset. Og øvelsen er fra 62, og på det her tidspunkt, der er en 10 kilotons atombombe faktisk ikke særlig stor. Altså til sammenligning, der var Hiroshima-bomben fra 1945, det var sådan 12-15 kilotons. I 60'erne har man udviklet brintbomber, hvor vi snakker megatons. En relativt lille bombe. Og heldigvis så har man også fået et strategisk advarsel 18 timer i forvejen, så man regner med i øvelsen her, at en del aarhusianer, de har nået at komme i de beskyttelsesrum, som der er relativt mange af i Aarhus. Der er selvfølgelig stadigvæk mange døde og sårede, og det er faktisk det, der formålet med den her øvelse, det er at teste, hvordan håndterer civilforsvaret store grupper af døde og sårede efter sådan et angreb med kernevåben. Var det et realistisk scenarie? Altså, hvad vidste man på det her tidspunkt om Warszawapagtens planer med Aarhus? Man vidste jo ingenting med sikkerhed, men i de øvelser, som Warszawapagten lavede, der var det mere end antydet, at Danmark kunne blive invaderet. Og fra 1961, der indgik der faktisk også kernevåben i de her planer. Og man regnede med, at Warszawapagten, de ville nok gå efter militærmål selvfølgelig, men de ville måske også frygte, at man bombe civile. Og der byder Aarhus sig jo til som et mål, fordi for det første lå Søværnets operative kommando i Aarhus, og for det andet så var Aarhus, sådan relativt set i danske termer, jo en storby. Og det vil sige, at hvis man bombede Aarhus, så kunne man få mange ofre på samme tid, og man kunne også ramme vigtige industrier og vigtige virksomheder. Så derfor var Aarhus et potentielt mål. Det blev det også betragtet som af NATO. Og så derfor var det vigtigt at lave civilforsvar i Aarhus og forberede sig grundigt på, hvis nu krigen kom. Og hvad gik de forberedelser så overordnet ud på? Helt overordnet, så skulle civilforsvaret forebygge og afbøde krigsskader. Og det kunne for eksempel sige, at man skulle varsle så tidligt som muligt. Man skulle sørge for at få befolkningen i dækning, i beskyttelsesrum, eller få dem evakueret. Og så skulle der være en indsats efter angrebet med at tage sig af de tilskadekomne eller folk, der var oplevet husvilde efter angrebet. Og i Aarhus, der skulle det sådan rent konkret dirigeres fra den kommandocentral, der lå på hjørnet af Fændersvej og Vibervej. Den ligger der sådan set stadigvæk, men man kan ikke komme ind i den i dag. Og der ville borgmesteren, civilforsvaret, politi, cheferne for de kommunale forsyninger, de ville så samles her, så ville de koordinere hjælpeindsatsen. Så havde man også sådan en række observationsposter og luftmeldeposter rundt omkring i byen, hvor man kunne varsle om lavgående fly, altså sådan nogle, der kunne gå under radar. Man kunne varsle om faldskærmstropper, der var blevet kastet ned eller radioaktivt nedfald. Og de lå sådan på forskellige strategiske steder. Bogtårnet på universitetet eksempelvis, Klintegården nede ved Rigskov, Rådhustårnet, Sankt Lukas Kirkeplads. Så det var meget detaljerede planer? Det var meget detaljerede planer. Man var også opsat på at bruge folkeskoler for eksempel. Så ville man lave hjælpestationer, hvis befolkningen skulle evakueres eller flygtet fra krig. Så ville man lave sådan nogle stationer, hvor man lige kunne få lidt hvil, lidt mad, måske noget førstehjælp. Det var for eksempel Skødstrup Skole, Rigskov Skole, Overvangsskolen. Andre folkeskoler ville man bruge til depoter, så man kunne opbevare brandslanger og borre og tæpper, og alt sådan noget, man skulle bruge til at tage sig af befolkningen under krig. Så på den måde så blev hele byen faktisk inddraget i forberedelsen på en atomkrig. Og man kan godt gå så langt som til at sige, at mange af den sådan, byudvikling, der skete i anden halvdel af 20. århundrede, nye infrastruktur, boligbyggeri osv., faktisk
foregik under indtryk af og påvirket direkte af den kolde krig, så det blev simpelthen et element i den måde, byen udviklede sig på i den her periode. Hvad vidste befolkningen om de her forberedelser dengang? Jamen, civilforsvaret var som sådan ikke hemmeligt. Altså, det var ikke nogen hemmelighed, at der var beskyttelsesrum rundt omkring, eller at der var evakueringsøvelser. Mange øvelserne foregik i det offentlige rum i dagtimerne. Man kunne godt se dem. Omvendt så var det heller ikke noget, civilforsvaret skiltede alt for meget med. Altså, de skulle ramme sådan en balancegang mellem at fortælle tilstrækkeligt meget til, at befolkningen var klar over, at der var en trussel. Den skulle tages alvorligt. Men de ville samtidig ikke fortælle så meget, at befolkningen blev skræmt fra videre sans, og enten gik i panik, eller blev helt apatisk og tænkte, jamen, der er ikke noget at gøre, vi giver bare på forhånd. Så det var sådan hele tiden en balancegang, der skulle rammes. Hører de sirenen, bør de straks begive dem hurtigt, men roligt, til nærmeste beskyttelsesrum og afvendt nærmere. Buskadset her mellem Langelandsgade og Vestervang er et af de mange steder i Aarhus, der gemmer på et stykke koldkrigshistorie. Men man skal næsten vide, hvad man leder efter. Nu sidder vi jo i noget af det, man forbinder allermest med trussel om krig, nemlig et beskyttelsesrum. Det er det, de fleste de kalder en bunker, men det hedder en betondækningsgrav i fagsprog. Det er et offentligt beskyttelsesrum. Det betyder, at det er staten, der har finansieret dem. Og så skulle de beskytte borgere i det offentlige rum. Altså det vil typisk være trafikanter for eksempel, eller folk, der er på shopping ude at handle. Og derfor ligger de typisk sådan langs indfaldsveje, langs ringveje. Den vi er i nu her, den ligger nede under Langelandsgade. Ellers så ligger de i Aarhus hele vejen langs ringgaderne. Og så er der nogle få inde i bymidten, der stadigvæk er tilbage. Og i Aarhus, der er en af dem, der sådan er måske mindst kendt. Det er den, der ligger nede i graven. Vi kalder det hipsterhøjen. Folk de sidder og drikker fadøl dernede. Men den høj, de sidder på, det er faktisk tre beskyttelsesrum, der er bygget under Koreakrigen. Hvor mange mennesker skulle der være hernede? Altså, det er jo, hvis vi skal beskrive rummet, så er det vel højst 20, omkring 25 meter. Og så er der to bænke på hver side, og man sidder sådan ret tæt. Det er jo ikke mere end 20-30 mennesker. Jamen, det er jo meningen, der skulle være 50 siddende hernede. Og hvis man så har været brug for at sove, jamen, så kan det jo være lidt færre. Så beregner man det til 30, og det var så, at man sov i skiftehold. Altså, der er 15, der sover ad gangen, og de andre de må så sidde eller stå. Og der er 320 af den her slags betondækningsgrave i Aarhus, som så hver kan have de her 50 personer. Og de fleste af dem, de er ligesom det her opført i slutningen af 2. verdenskrig, 1944-45, og så er der så også nogle stykker, man har opført i lyset af Koreakrigen fra 50 til 53. Men hvis de er opført i slutningen af 2. verdenskrig, hvor sikre var de så mod atombomber? Jamen altså faktisk i de første år af den kolde krig, så betragtede civilforsvaret ikke atombomber som sådan en radikalt anderledes udfordring i beskyttelsen af civile end de konventionelle våben. Altså virkningerne ved bomber, det er jo for det første, der er en varmebølge og der er en trykbølge. Og det er sådan set det samme med atomvåben og konventionelle våben, med den lille forskel, at det er selvfølgelig markant større ved en atombombe. Men der mente man jo så af civilforsvaret, at det nye var her, at du kunne nøjes med at smide én bombe, hvor du før skulle smide mange, men effekterne var det samme. Så var der så yderligere radioaktiv stråling. Den stråling, der kommer lige når bomben eksploderer, den er enormt kraftig, men den er ikke særlig langvarig. Og de her betondækningsgrave, jamen de er sjovt nok lavet beton, og så er der jo et ordentligt lag jord hele vejen ud. Det er selvfølgelig for at beskytte mod tryk og varme, men man fandt faktisk ud af, at det har også en god effekt mod radioaktivitet. Så på den måde, så mente man faktisk langt hen ad vejen, at de egentlig ville yde en beskyttelse til det folk, der sad hernede, selv hvis det var en atombombe. Når vi så kommer op midt i 60'erne, så finder man ud af, at man er nødt til at modernisere dem, fordi så har man jo opfundet det, der hedder brintbomben, som er noget kraftigere end atombomben. Og det er også her, man bliver opmærksom på, at der kan være radioaktivt nedfald, altså radioaktivt støv, som ligger og stråler i ugevis, måske månedsvis. Og der begynder man så her at udskifte trædørene med ståldør. Det sker jo for omkring 64 og frem efter. Man forbereder også noget ventilation, og der kan være overtryk hernede, så det radioaktive støv ikke kan komme ind. Og så begynder man så også at have bænke og alt muligt udstyr udbringningsværktøj. Det ligger så i depoter, men det kan man så installere. Så der skulle altså være 50 mennesker hernede. De skulle forestille sig at gå på toilet hernede. Der er et toilet, eller hvad vil være forberedt et toilet henne i enden derhen.
Og så, hvor skulle de så sove? Skulle de så ligge på bænken og gulvet? Ja, men så måtte man jo ligge i skiftehold, som bedst man kunne. De her 15 kunne sove, og de 15 andre, de måtte så stå eller sidde. Og så det gode spørgsmål var jo, som civilforsvaret de slogs med gennem hele den kolde krig, det var jo, hvor længe kan man være hernede? Ja, præcis. Og det er jo også et psykologisk spørgsmål. Du sidder hernede, og du ved ikke, om din familie har overlevet, hvis de ikke er fulgt med hernede. Du ved ikke, hvad der venter dig, hvis du kommer op. Du ved ikke, hvornår du kan komme op. Hvor meget vand og drikke har man lige fået med? Altså, det var en udfordring gennem hele den kolde krig. Men de her betondækningsgrave, de begynder så at fylde lidt meget i bybilledet, og man begynder at tænke op i 60'erne lidt anderledes omkring, hvordan man kan beskytte befolkningen. Hvad er det, der sker? Jamen, det er jo en periode, hvor at der sker en hastig udvikling i Danmark fra at være et industrisamfund til et servicesamfund. Folk flytter til byerne, de flytter også i høj grad til forstederne, de får biler. Altså antallet af personbiler, det tidobles i Aarhus mellem 1950 og 1970. Og det betyder jo så, at der skal ske en masse byfornyelse, og der skal ny infrastruktur, og så ligger de simpelthen i vejen, de her betondækningsgrave. Så det, man gør, det er, at man får en fiks idé, om man ikke kunne bygge nogle beskyttelsesrum underjordisk, som kunne være beskyttelsesrum, hvis der blev behov for det, men som ellers kunne tjene et fredstidsformål. Og der er det oplagte jo at lave parkeringskælder. Så der begynder man at bygge, man kalder dem kombineret offentlige beskyttelsesrum, fordi de har et kombineret krigs- og fredstidsformål. Og der sker for eksempel meget i Aarhus, at når kommunen laver bysanering, altså de river gamle, dårlige huse ned i bymidten, jamen så bagefter så bygger private bygherrer nogle nye, smarte bygninger op, og så får de en kompensation fra Civilforsvarsstyrelsen, hvis de forbereder kælderen til, at man kan lave beskyttelsesrum. Og dem har vi omkring 30 af i Aarhus. Og de er meget, meget større, og vi skal ned og kigge på en af dem nu. Det skal vi nemlig. I løbet af 1960'erne blev der bygget mellem 20 og 30 kombinerede offentlige beskyttelsesrum i Aarhus. Blandt andet her under Harald Jensens Plads, under rutebilstationen, den gamle fødeklinik, Bogtårnet, under den gamle by, og så ikke mindst her under Busgaden midt i Aarhus centrum. Det her det er faktisk Aarhus største beskyttelsesrum. Der kunne være 1500 mennesker hernede, hvis nu bomberne faldt. Og umiddelbart at der er jo ikke meget, der sådan afslører det i dag, hvis man kigger rundt. Men der er alligevel nogle små ting, der giver sig til kende. Der er for eksempel to betonporte på omkring 16 tons. Det behøves man jo egentlig ikke for at lukke en parkeringskælder af. Så er der nødudgange. På hele den anden side er der en række nødudgange. Og så er der faktisk også her i gulvet, hvor jeg står, der er der sådan nogle skillevægge, der er lagt ind i gulvet, som man kunne rejse op. De passer fint til at kunne lukke rummet ind. Og det gjorde man nemlig, fordi man var nødt til at dele beskyttelsesrum, der var så store som det her, op i mindre enheder. Og det var blandt andet, fordi man var bange for, at hvis nu, at der var en bombe, der ramte i nærheden, at det hele skulle kollapse, og så slå alle 1500 ihjel. Men hvis man delte rummet op, så var det jo ikke alle, der gik til på en gang. Og 1500 mennesker, det er selvfølgelig en del, men kan jo ikke huse mere end en brøkdel af Aarhus befolkning. Hvor skal alle de andre være? I de offentlige beskyttelsesrum, både de almindelige betondækningsgrave og de kombinerede offentlige beskyttelsesrum, der havde man sådan en national målsætning om, at der skulle være til 25% af befolkningen. Og i Aarhus, der nåede vi op på omkring 20, og det er jo faktisk relativt flot i forhold til mange andre byer. Og det skyldes så blandt andet, at man i Aarhus ikke bare nedlagde de gamle betondækningsgrave, dengang de begyndte at ligge i vejen, men man relokerede dem, så man flyttede dem til andre steder. Og så byggede man rigtig mange af de her kombinerede offentlige beskyttelsesrum. Vi har 30-33 stykker i Aarhus. I Aarhus er det almennyttige boligbyggeri Gellerupplanen. Et eksempel på, hvordan storstilede prestigeprojekter for det gode, moderne og urbane liv var tvunget til at inkorporere risikoen for atomkrig. Her er det cykelkældrene, der er beskyttelsesrum. Det er en cykelkælder, og det var det også under den kolde krig, men det var også noget andet. Det var også et beskyttelsesrum. Det blev lovpligtigt i 1950, at når man byggede nye byggerier, der skulle huse mere end to familier, eller en virksomhed med mere end 10 ansatte, så skulle man i kælderen gøre klar til et beskyttelsesrum. Man kalder dem sikringsrum. Og det vil sige, at du må gerne bruge det til alt muligt andet. Cykler, bordtennis, skydebane, opbevaring osv. Men på 24 timer, der skulle det kunne gøres klar til at være beskyttelsesrum. Og det vil sige, at der er en masse krav til, hvor tykke væggene skal være, brandsikre etageadskillelser, der skal være nødudgang osv., sådan så man faktisk hurtigt kunne lave det om til et beskyttelsesrum. Og det er klart den type, der er flest af i Danmark. I midten af 60'erne, der var der omkring 650.000 pladser. Da vi når op i slutningen af koldkrig, der er der 3 millioner pladser i de her sikringsrum. Så der er vi faktisk tæt på at være oppe på,
på at kunne beskytte? Der er vi tæt på at nå op på en fuld beskyttelse, ja. Hvor sikker var man så hernede? Der var ikke noget sted, hvor du ville være sikker for en fuldtræffer. Og det erkendte civilforsvaret også. Altså, hvis man er i Ground Zero, så er der ikke noget at gøre. Men udenom der, lige hvor bomben rammer, der vil jo altid være områder med mere eller mindre ødelæggelse, hvor det faktisk kunne betale sig at gøre en indsats, og hvor folk havde overlevet. Så hvis ikke Gellerup, som vi er i nu, er bare epicentret, jamen så kunne man måske godt have en chance for at overleve hernede. Nu står vi så i Universitetsparken, og her havde Civilforsvaret jo også nogle store planer i tilfælde af atomkrig. Hvad var det, der skulle ske? Jamen, Civilforsvaret var enormt bange for, at der ville opstå nogle kæmpestore ildebrande efter et bombeangreb. Og det har man jo set i 2. verdenskrig, hvordan de allierede de havde terrorbombet store tyske byer, store japanske byer, og forårsaget nogle kæmpestore ildebrande, det man kalder ildstorme. Og det var man enormt bange for, at det skulle ske her. Men hvis man skal slukke en ildebrand, så skal man bruge vand. Og Aarhus ligger godt nok ved havet, men det kan tage lang tid at få vand op, så derfor var man nødt til at etablere en reservevandforsyning, og det er her Unisøerne, de kommer ind i billedet. Men det er jo altså ikke mange liter vand, man får op af Universitetssøen her, hvis der skal slukkes ildebrande efter en 10 megaton bombe. Hvad vil man gøre rent konkret? Jamen rent konkret, så vil man tømme den lille sø over i den store sø, og så har man en underjordisk rørledning, der faktisk går hele vejen ned til Nørreport, hvor der er et kæmpestort vandreservoir, hvor man kunne samle vand i. Og så havde man selvfølgelig også nogle andre løsninger. Rundt omkring i byen på strategiske steder, der ville man opstille sådan nogle mobile bassiner, som man kunne fylde, hvis der ikke lige var vand i nærheden. Og så havde man sådan nogle lidt kreative løsninger. For eksempel så parkeringskælderen under Sten Bils Torv, den ville man tømme for biler. Så ville man lukke alle kloakkerne, og så kunne man pumpe omkring 3 millioner liter vand derop. Og jeg har også set indicier på, at Ingerslev Svømmestadion, det havde man jo snakket i årti om, man ville bygge, men der er aldrig sket noget. Men der begynder at ske noget, dengang Civilforsvaret de kommer ind i billedet, der så siger, at de kunne faktisk godt tænke sig at betale en del af det, hvis de kan bruge alt vandet til at slukke ildebrand, og så skal de også lige have beskyttelsesrum i kælderne. Så Civilforsvaret var klar til at finde vand nok i Aarhus til at slukke rigtig mange ildebrand? De kunne slukke rigtig mange ildebrand, og man havde omkring 130 km brandslanger til at ligge rundt omkring. Og det er faktisk hele vejen fra Aarhus til Aalborg, hvis man havde haft lyst til at lægge dem ud på en lang række. Civilforsvaret forsøgte at forberede sig så realistisk som muligt på et atomart Ragnarok. Til det formål blev der blandt andet bygget ruinbyer, som den her i Skejby. Nu står vi jo så i sådan et udsnit af en dansk provinsby, sådan som man forestillede sig, at den ville se ud, efter den var blevet bombet og lå i ruiner. Civilforsvaret de byggede kunstige ruiner over alt i Danmark. Der ligger omkring 20 af de her ruinbyer. Den allerførste blev bygget i 50'erne, den ligger i Tinglev, men ellers så var det primært fra 60'erne fremad, hvor de blev bygget over det hele. Og her kunne man så træne de ting, som man kunne få brug for, når nu krigen kom. Det kunne være at slukke ildebrande eller redde ofre ud af sammenstøttede bygninger, eller øve sig i at arbejde i små lukkede rum. Der kunne være radioaktiv forurening. Alle de her opgaver, dem kunne man simpelthen træne her. Hvor meget blev det brugt? Jamen, det blev brugt ganske ofte. Der var ret mange øvelser herude, og det du skal forestille dig, altså nu står vi her, det er sommer, fuglene synger, himlen er blå, men når man trænede, så var det typisk, sådan var mørkets frembrud. Der ville være et soundtrack af flyangreb i luften, der ville være ild i nogle af bygningerne, der var ofre. Det var selvfølgelig levende ofre, som lå og skreg, som om, at de var blevet lemlæstet på alle mulige måder. Så det var sådan et inferno, man simpelthen trænede i. Så det var sådan en kropslig og sanselig oplevelse, hvor de her civilforsvarsrekrutter, de kunne øve sig i, hvad de nu skulle kunne gøre i den situation, at det blev alvor. Et organiseret civilforsvar har reddet tusinder af menneskeliv og store værdier. Standardruinen, den er i alle ruinbyer, og det er den perfekte ruin. Og det er det flere årsager. Altså for det første, så ser den autentisk ud. Det er sådan en klassisk dansk provinsbyggeri. Det kunne ligge alle steder. Men den ser også autentisk ud, fordi det ligner en bygning, der er blevet bombet og i ruiner. Den er bygget sådan her. Den er ikke først bygget rigtigt, og så har man revet den ned. Den er simpelthen bygget, hvor man har regnet ud, hvordan ville det se ud, hvis den var bombet. Og hvad for en type øvelser kunne man bruge den til? Jamen det kunne eksempelvis være, at der var ofre oppe på første salen, som skulle fires ned på borger. Det kunne også være, at de var spærret inde i kælderen og skulle graves fri. Man kunne træne murgennembrydninger, hvis der var ofre, der var spærret inde i et rum, man ikke kunne komme ind til dem. Hvordan skulle man så bryde muren ned, alt efter hvilken type mur det var?
Man kunne træne, at man skulle lære at navigere i rum, der var mørke, kaotiske, fyldte røg osv. I dag kan det jo godt virke som om, at den her forestilling om, at man kunne tæmme krigen ved den rette uddannelse af civilforsvarsfolk osv., at det er en illusion. Hvad tænkte man om det i samtiden der under den kolde krig? Jamen, man gjorde det, fordi man havde en tro på, at det nyttede. At det faktisk gjorde en forskel, hvis at i den situation, at krigen kom, at man ikke stod rådvild og ikke anede, hvad man skulle gøre, men man simpelthen havde trænet de her opgaver, så det sad på ryggraden. Du skulle ikke tænke så meget. Du havde din træning, du havde dine kammerater, du havde det rigtige udstyr. Man kunne gå i gang med at slukke de her brænde og redde de her ofre ud. Man skal også huske på, at scenariet var jo ikke, at Aarhus var blevet brintbombet tilbage til stenalderen. Altså det regnede man faktisk ikke med, at det var sandsynligt. Trusselscenariet var noget med, at vi enten ville blive udsat for konventionelle angreb eller små taktiske atomvåben. Og i den situation, så ville der godt nok ikke være så meget at gøre lige der, hvor bomben ramte, men der ville stadigvæk være masser i udkanten af det område, i det, man sådan kaldte zone B og C længere ud, som man faktisk kunne redde. Og derfor gav det mening, at man havde den her træning, som man var klar til at slå til lige det øjeblik, der var brug for en indsats. Der var altid nogen, man kunne hjælpe, og noget, man kunne hjælpe. Altid nogen, man kunne hjælpe, og det nyttede. Det var simpelthen det mantra, de havde, civilforsvaret. Der ville altid være nogen at redde, og derfor skulle man ikke give op på forhånd. Øvelsen er forbi. Tak for i dag. Den kolde krig blev heldigvis aldrig varm, og aarhusianerne fik ikke brug for hverken evakueringer eller beskyttelse. Men krigen, der aldrig kom, nåede altså at sætte tydelige tegn i bybilledet. Og de er her stadig, lige for næsen af os, hvis bare vi åbner øjnene for dem.